Tæller. Er det sådan der, vi gør det? Ja, ja, ja. Det er en vej, hvad? Sætter vi os her nu? Det blæser lidt, jo. Ja, ja, det blæser lidt. Hvem tænder? Nå, men den er i gang. Kan du ikke se, den tæller der? Gør den ikke det? Ja. Ja. Det er så Speedy Cam. Vi lavede jo en udsendelse med Homo Arm i Randers, Mike Riffenstein. Kan du huske ham? Ja, det kan jeg faktisk godt. Og når vi nu snakker Homo Arm, så tillykke med, at du har vundet heat til Adak i øvrigt. Jo, tak. Hvordan gik det anden heat? Det gik ikke så godt. Der holdt jeg pause. hvad går der galt? Hvorfor kører man ikke anden heat, når man vinder første heat? Jamen, jeg synes, jeg havde et par momenter i første heat, hvor det var min hånd, den sådan... Hvor jeg ikke rigtig følte, at jeg havde den helt samme styrke, som jeg skulle have. Så jeg besluttede lidt, at anden heat, det var ikke en god idé. Men det er sgu da fedt nok alligevel at komme tilbage igen, og så... Er det måske også det her med, at man kan køre lidt mere frigjort nu? Der er ikke nogen, der regner med det, jo. Nej, det synes jeg ikke, altså. Jeg synes, det var pisse fedt at køre dernede i går, og jeg synes også, det var okay, men... jeg ved også, når man får en god start og alle sådan nogle ting, så er det svært at styre, at man havde lidt aftalt, at man skulle tage det lidt med ro og tage det som træning. Det er svært at styre. Ja. Hvad, nu er det jo slut. Det er slut med EM og DM på topplan, kan man sige, et eller andet sted. Altså i hvert fald i år, ikke? Ja, det er helt slut på topplan. Hvis du nu skal vise dig frem og kun skal køre et enkelt heat, kunne VM så en VM-afdeling på et eller andet tidspunkt i år være en mulighed? Nej, det tror jeg, det har vi ikke snakket om, så det tror jeg ikke. Ja, nu er planen bare, at jeg skal ordentligt i gang og køre de sidste EM og køre de sidste Adakker, og så må vi se. Men hvor galt var det egentlig med hånden? Altså, du siger, som om du ikke har fået styrken tilbage igen. Altså, var det så kompliceret, eller hvad? Nej, men det er alligevel halvanden måned, jeg går med hånden i gips og med skinnen og sådan noget, så det går stærkt den forkerte vej, kan man sige. Så. Men man kan sige, et eller andet sted i år, så det her med at vinde noget samlet osv., det er lidt svært for dig nu. Er I allerede nu begyndt at lave nogle planer for, hvad der skal ske i 2018? Og jeg ved jo, du skal ikke køre two-stroke mere i år. Nej, jo, selvfølgelig tænker vi fremad nu, og det er jo selvfølgelig også det vigtigste. Jeg regner og håber lidt på, at jeg skal køre EM næste år, og forhåbentlig køre Adak eller et eller andet igen. Og nej, det bliver ikke mere to-takt i år. Den er solgt. Men er der nogle sponsorer, der tør satse på dig? Det ved jeg ikke. Det håber jeg da lidt. Jeg synes, jeg har farten til det, og nu har jeg været lidt uheldig med den her skade her, så kæft, det var flot sagt, det der, mand. Skade. Eller... Prøv at høre, Niklas, du er jo træner heroppe i Aalborg hele ugen. Det er jo fantastisk. Og der er stik flæsk med persillesovs i aften. Kommer du? Nej, det gør jeg ikke, og jeg tror heller ikke, du skal komme. Det ser ikke sådan ud, kan jeg se.